Jeg har været i butikken før, og glæder mig også at komme tilbage og besøge skolen og snakke med skolens elever. Jeg elsker at komme ud og tale, både med unge mennesker og også med ældre mennesker, og høre, hvad der ligger ind på scene. Det er jo en af fordelene ved, at valgkampen er så lang. Altså, jeg har jo selv kaldt en lang valgkamp, fordi det giver bedre tid til at komme ud. Jeg synes, det var spændende. Også det, der var omkring miljøet, EU, FN 17's verdensmål. Det er jo ikke så tit, at man lige møder en, kan man sige, en, der er sådan over at styre Danmark. Jeg synes, det er fedt, at vi ligesom kan stille et live-spørgsmål, i stedet for, at vi hele tiden skal se det på sociale medier. Jeg er helt selv for ham, og han fik jo en masse spørgsmål, og prøvede at svare på mange af dem. Jeg blev klogere på, at man nogle gange har nogle fordomme omkring nogle politikere, men når man så møder dem, eller man så ser dem, eller debatterer med dem, så får man svar på de fleste spørgsmål, som man stiller sig selv, og når man gør det, jamen, så får du en konkret svar på, hvad du egentlig skal stemme på, og du får også mere at vide. Vi skal stemme. Altså, det er jo vel det vigtigste, man kan sige, for vi lever i demokrati, og det står jo og falder med, at vi deltager i det, så det synes jeg er det vigtigste. Man skal jo stemme, hvad man vil, men jeg synes, det er lidt vigtigt, at man kigger på balancerne, altså, fordi det handler jo ikke kun om klima, det handler ikke kun om, hvordan vi behandler de handicappede, det handler jo ikke kun om, hvordan virksomhederne tjener penge. Det handler om det hele, og livet sendes jo i farver, og ikke sort-hvidt. Så jeg håber da, at de unge, de vil kigge sig om efter partier, som sådan i overført forstand har mere end én vare på hylden, ikke? Og de findes jo så i, der er forskellige bud, ikke? Men i stedet for bare at gå efter sådan en sag, en sag, en sag.